interrupt this broadcast to bring you the following breaking news story. Comic books made me who I am today. Tegneserier er fantastiske, og det er derfor, vi med jævne mellemrum her i videocastet Tosset med tegneserier anbefaler rigtig gode tegneserieoplevelser. Og når jeg siger vi, så er det fordi, jeg ikke er helt alene. Jeg sidder nemlig sammen med den fantastiske tegneserieaktivist og bibliotekar Mads Blum. Og jeg er så heldig at sidde ved siden af forfatter og kulturformidler og podcastvært ekstraordinær Dennis Jakob Hess Rosenfeldt. Og sammen er vi Tosset med tegneserier. Dennis, i dag der kører vi jo et tema med hemmelighedsfulde, gådefulde, ensomme mænd. Ja, det er der mange af. Det er der i tegneserier, og det er der helt sikkert i den første, vi skal snakke om, som er Ronin af Frank Miller, som endelig er kommet. Det var jo oprindeligt en serie, som udkom i hæfteform i Amerika i 1983 og 84. Så der er altså gået mange år. Men det er også en tegneserie, som stadigvæk er relevant på mange måder. Ronin er Frank Millers kærlighedsbrev til dels sådan den futuristiske, lidt Blade Runner-agtige Möbius og Bilal-inspirerede fremtid, og så krydret med hans helt enormt store kærlighed for japanske samurai-mangaer, Koike og Kojimas Lone Wolf and Cub især. Og hvad får man, når man parer de to ting? Jamen, så får man en herreløs samurai tilbage i feudaltidens Japan, som kæmper mod en dæmonagtig skikkelse kaldet Agat. Og vores herreløse samurai, som jo derfor er en Ronin, taber i første omgang og bliver så hvirvlet ud i fremtiden, hvor både han og den unge genopstår. Vores ensomme Ronin bliver til Billy Chalice, tror jeg han hedder, og dæmonen bliver til sådan en form for computerstyrende entitet, som har kontrol over svage mennesker og mennesker på bunden af samfundet, men også nogle af dem oppe i toppen, og det fører så til en episk kamp. Jeg håber, at man kan høre, at det her, det er ikke en enkel tegneserie. Den er lidt hvis jeg skulle sige, lidt knudret i handlingen. Der er mange tråde, og man kan godt blive hægtet lidt af. Så det er ikke en begyndertegneserie. Men hvis man har en kærlighed for Frank Miller, og nogle af de ting, jeg nævnte, altså Bilal og Möbius' utrolig lækre fremtid, og feudaltidens Japan, og synes, at det er en interessant, så skal man læse den her tegneserie. Det er simpelthen en absurd vild tegneserie. Den er eksperimenterende. Der er sider, hvor der er energiudladninger, der er dæmonkampe, og der er hele det her realiserede fremtidsunivers. Den var banebrydende i 80'erne, og jeg synes, det er et testamente til den, at den stadigvæk er relevant i dag. Så hvis man vil udfordres som tegneserielæser, godt kan lide Ramachan, er vild med de her klassikere på den lidt syrede måde, så er Ronin en uomgængelig læseoplevelse. Jeg har også en anden meget ensom person. Ja. Altså faktisk så er det jo næsten en del af hans slogan, fordi han er jo en lonesome cowboy. Jeg har fået fat i det nyeste af de her ekstraordinære Lucky Luke-eventyr, som hedder Dakota 1880. Ja, og det særlige ved de her eventyr er jo, at de ligesom er uden for hovedserien. Ja. Så det giver sådan markante tegneserieskaber mulighed for ligesom at genfortolke Lucky Luke. Ja, og også det der med ikke at være bundet til en fast historik, eller alle de her foregående historier, der er. Ja, man får også lov til at lege med figuren på mange måder. Og også at tegne ham på en anden måde, end man ligesom er vant til, at Lucky Luke skal være tegnet. Ikke? Klar. Den er skrevet af Apollo og tegnet af Bruno.
Jeg har ikke så meget forhold til dem ellers. Nej. Men både dygtige forfatter og tegner. Og ligesom med de regulære Lucky Luke-album, så er der jo det her med, at der bliver taget udgangspunkt i noget, der er sket i virkeligheden, eller rigtige personer, Betty the Kid, eller Calamity Jane, eller sådan. Og der tager de faktisk udgangspunkt i, at man allerede dengang, man ligesom levede i det vilde vesten, havde en tendens til at mytologisere de her cowboyder og lovløse, og udgive de her bøger om dem. Det var meget populært at læse om cowboys allerede, mens de stadigvæk ligesom var en ting. Og det er lidt det, der har været udgangspunktet for den her, som jo er 7 korte fortællinger. Så det her med sådan at opridse et plot, det er sådan lidt sværere, fordi det er sådan nogle små afsluttede fortællinger, men som alle sammen selvfølgelig har Lucky Luke i hovedrollen, og så foregår i 1880 i Dakota. Og er meget mere alvorlig end hvad kan man sige, hovedserien, ikke? Jo, og det som der er flere ting, jeg faktisk er ret begejstret for ved den her. For det første, så er jeg glad for stregen. Den er meget anderledes. Jeg har allerede hørt nogen ligesom være sådan utilfreds med, at Lucky Luke ser anderledes ud, end Lucky Luke plejer at gøre. Men jeg synes faktisk, det klæder ham at blive tegnet på en anden streg, uden at det bliver fjollet. Der har også været nogle af de ekstraordinære eventyr, som har været relativt fjollet tegnet. Ja, det er det, der er sjovt ved den fransk-belgiske seriestil, er jo meget, at man går op i, at Tintin skal ligne Tintin. Asterix man skal ikke ændre for meget. Man kan sige, at de nye Asterixer er jo nærmest altså kalkeret efter den oprindelige. Men hvor man meget ofte ser det i amerikanske serier, altså hvor X-Men og Superman og Batman er jo blevet tegnet af alle mulige forskellige, og det er fedt. Altså jeg synes faktisk, det er fedt, at europæerne også får øje for det her, fordi de fleste af de her ikoniske figurer kan sagtens klare det. Ja, og noget andet, som jeg så også er virkelig begejstret for ved den her, det er, at der er nogle af de gamle, jeg kan virkelig godt lide Lucky Luke, jeg har vokset op med Lucky Luke, men der er også nogle af dem, når man læser dem i dag, som virker meget teksttunge. Altså, hvor der er enormt meget sådan, både beskrivende tekst og dialog, hvor man sådan lidt tænker, det er jo en tegneserie. Man kunne også lade tegningerne tale lidt. Det gør de i høj grad i Dakota 1880, hvor at der er ikke alle mulige sådan overflødigt fedt på det skrevne. Det er i høj grad tegningerne, der får lov til at fortælle historien. Og altså, det er jo ramme alvor, når Lucky Luke er ved at blive hængt, og nærmest er døden nær, eller har sådan nogle åndevisioner, eller sådan bliver påvirket af alt muligt, og også støder på nogle rigtige personer igen, som gør, at jeg synes virkelig, jeg var faktisk enormt begejstret for Dakota 1880, og det er kombinationen af den nye streg, og så det der med ikke at være bundet til det klassiske Lucky Luke-univers. Og så er det, jeg synes faktisk, det mest interessante er jo det der med, at når man så kommer om til sidst og læser ekstra materialet, så er der en artikel, som jo i en eller anden udstrækning hævder at kunne henvise til flere forskellige instanser af, at der har været en person, der hedder Lucky Luke, der har eksisteret. Og den henter også lidt til, at nogle af de her novellehistorier, som vi lige har læst, sådan bygger på fragmenter af de her historiske kilder. Og jeg må bare indrømme, at når jeg har læst et ekstra materiale, er jeg i tvivl om, altså er det her 100% bullshit? eller er det rigtigt? Og jeg er stadigvæk i tvivl. Ja. Så hvis Carsten Søndergaard fra Kobold lige kan ringe til vores hotline og fortælle os, om det er rigtigt eller forkert, så vil vi blive meget glade. Men en fed udgivelse, det er der ingen tvivl om, det er. Det var de 2 tegneserier, vi havde til jer i det her afsnit, men I kan allerede glæde jer til næste afsnit, som er i støbeskeen, og der bevæger vi os ind i den store litterære verden, hvor flere, både klassikere, men også helt moderne dystopier bliver omsat til deciderede tegneserie-mesterværker. Det skal I se, og tak for det. This broadcast to bring you the following breaking news story. Comic books made me who I am today.